Det har jeg. Bestemt. Og hvordan er det at være tilbage? Det er rart. Det føles lang tid uden at spille fodbold. Så det er rart at komme i gang igen. Og vi er alle med sådan. Jamen, vi regner med, at jeg træner i hvert fald med. Fuldt med og ser, om jeg kan mærke noget eller ej. Jeg har følt, at jeg var okay, men jeg er stadig nogle skæringer med det, og jeg mærker det stadig her til, når jeg løber, og når det bliver belastet, så vi tager det et skridt i gang, og så må vi se, hvad vi skal ned. Jeg skal først og fremmest sørge for at blive klar, og komme 100% i omdrejning, og have en måned til, at det sæson går i gang. Så skal jeg jo hjælpe hold med at vinde kampe, og bidrage med det, jeg nu kan, og så må vi se, hvor meget Lars har fået brug for mig. Ja, men alle kampe er svære i SAS-ligaen, og det er en hel ny sæson. Det er vigtigt, at vi kommer for en god start og kommer godt ud af starthullerne. Så vi skal arbejde hårdt, og indtil vi skal spille første træningskamp, så må vi sgu give den en skalle og komme godt fra start. Okay, tak for det.